Jeg nu skal lave den. Ah, fuck. Man kan ikke... Jeg kan ikke vælge den her tilbage. Hallo? Jeg kan ikke vælge tilbage. Hvor fanden? Det er jo syg kvalitet, dem her. For helvede. Klaus, det er fordi, du er weak. Jeg er faktisk weak, fuck. Okay, skal vi skal lige vise dig, hvordan man gør. Kom, Matt, kom, Matt. Gør det. Gør det. Han tør ikke. Oh no, he's gonna do it. Ej, jeg har faktisk lidt nøj på. Jeg har faktisk lidt nøj på. Hvorfor kan du ikke flippe den tilbage? Jeg har også nøj på. Oh shit. Du er derfor, jeg tror også kinda det derfor, at jeg ikke vælger tilbage. Jeg følte, fordi... jeg var i luften i sådan... Bro, du, Matt har lavet bare den der. Jeg så Mads liv flash før hans øjne. Ja, fuldstændig. Og så, shit, dude. Ja. Du var derfor, jeg tror også, Loki, det var derfor, jeg kunne vælge helt tilbage med stolen, fordi jeg tror ikke, jeg havde nok i mig til bare at sige fuck it og bare falde bagover. Makes sense.